tager man lige ned på stranden, fordi man lige vil lufte sin Avenger og have en dejlig strandtur. Og hvem er det så, der lige dukker op der ved siden af? Oh, wow, Jesus Christ, what, hjælp, Dango, Dango, hjælp, hjælp, hjælp! Hvem gør hjælp. Det der? Det er ham, det er Hannerbøj dernede. Gør et eller andet med ham. Gør et eller andet med ham. Bum ham. Han er jo dødelig, jeg har lige smidt 10 bomber på ham, der skete noget. God, en type. Okay, jeg stikker af. Okay, vi skal væk herfra. Væk. Vi stikker af. Min motor går i stå. Jeg har kun hvordan én motor. Hvordan er du ikke død endnu? Ej, nu skyder han også mig. Jeg har kun én motor. Flygt, Dango, flygt! Vi dør, Værsinger, vi dør. Flygt, jeg er ikke død endnu. Jeg kan godt jeg er heller ikke død endnu. Jeg ved ikke, hvordan. Oh my god. What? Vi bliver... Oh my... Jeg kan kun flyve den ene side, eller et eller andet. Okay. Se, om jeg kan lande med det her. Altså, jeg har mistet begge mine propeller nu. Har du mistet begge dine? Yes, de gik bare lige pludselig ud. Okay, jeg har i hvert fald mistet kun den ene. Så jeg er en halv helikopter Avenger her. Åh, jeg ser dig lande dernede. Sådan. Åh, det gjorde det meget godt. Hold da. Ja, det var tyngdekraften, der hjalp. Det var meget imponerende, det der, du har gang i det. Åh, no! Jeg tror, jeg var med at miste min en der. Kom. Stop med hjælp. Jeg risikerer at flippe lige pludselig. Nej, jeg kom til at trykke på den forkerte knap. Det var meningen, jeg skulle have. Ej, du udlægger den helt. Nej. Det er godt, det her. Det er fint. Det er okay. Stop. Dango. Men hey, Dango, skal vi ikke gentage succesen fra sidste video, hvor det var, at vi faktisk begge to fik bilpræmien derinde? Eller det var så... Det var vanvittigt. Begge to vinder på samme tid. Ja, den her gang, der gør vi, at det er kun mig, der vinder den. What? Det er en Mercedes, tror jeg. Er det der en Mercedes? Ja, det er sgu så. Ja, det kunne du faktisk godt være en Mercedes. Det er en Mercedes, 100%. Ja, okay. Ja, men okay. Så lad os komme ned og se, om vi kan vinde den. Om jeg kan vinde den. Den går han ikke engang herhenne. Han er gået hen for at tage visitor bonus. Og alle ved, den giver slet ikke held. Og så er jeg klar til at spinne hjulet. Nej, du kom først. 1, 2, 3, 4. Spinne-ding-ding-ding! Den er god! Spinne-ding-ding-ding! Den er god! Den er faktisk ret god. Ej, det mener du ikke. Du får kraftedet med... Du vandt den! To gange træk! Hvordan er det muligt? Det mener du ikke. Hvordan er det muligt? Nej, nu vil jeg også have den. Den er faktisk fed. Oh my god, det er god. Okay, jeg håber faktisk, du vinder den. Altså, jeg vil hellere have den der, end den der motorcykel, vi vandt sidst. Den der, det er godt spændt. Det er godt spændt. Den ved man overhovedet slet ikke, hvor ender. Den kan være, den ender der. Jeg kan slet ikke se bilen. Nej, den er ikke hurtig nok. Eller den var for hurtig. Den var 4. Goddammit! Okay, men du må give en tur i din bil. Ja, okay. Lad os gå ud og lige se, hvad den kan, ikke? Kunne du tænke dig en tur i min nye Schlagen GT, Dango, hva'? Se! Kom! Ja, tak. Kom! Ham der, han er ved at hente den til mig. Ham der valagefyren hernede. Vi skal bare hen til ham. Han er lige, han viser lige, hvor han har parkeret den. Han har parkeret den... han sagde lige der. Den er fed. Prøv at se, hvor den skinner. Nej. Den er faktisk virkelig flot. Prøv at komme ind. Hey! Hallo! Ej! Det var mig, der skulle køre den. Dango, der er hjælp! Stop! Hallo, hvad laver han? Dango, kom tilbage med min bil! Den er sindssygt nice. Kom nu med tilbage. Stop! Den er virkelig fed. Stop. Dango, stop. Dango. Okay, vil du køre den? Jeg vil prøve min slange. Jeg vil prøve min slange. Prøv at se, hvor den skinner. Okay, ja. Du må godt køre med. Eller sidde i passagersædet. Der er kun plads til to, ikke? Fordi der er så stor en motor, altså. Åh ja, den tager hjørnerne. Så smooth. Og lygtepælene tager den også bare. Åh, sådan noget super smooth. Prøv at se, hun sagde nice car hende der. Prøv at kigge indenfra. Din ben sidder helt op på rattet. What? Ja, okay, det gør min knæ. Jeg kan lige se. Ja, okay. Altså, men det er fordi, der er så meget motor i, jo, ikke? Jeg havde en plan om, vi skulle lave flere af de der Avenger-missioner, men prøv at se her. Lige her, ikke? Ham der, ikke? Ja. Eller hende der. Kom. Nå, hende der ligger og sover. Ja, hun ligger der og sover. Vi skal lige røve ind. Eller hans ting. Det er en ham. Det er en han. Ups. Ja. Vent. Kan vi lige prøve en fed ting? Jeg tager lige. Jeg stiler lige. Men hvad laver du? Tager du hans ting? Ja. Det kan du sgu da ikke. Sæt den går. Jeg skal ikke væk ham, mand. Der. Hey, han stjæler fra dig, Mester Homeless, man. Nu går du væk. Nu går du væk. Mester hjemløs person, han stjæler fra dig. Stop. Du kan også tage fra. Nej, du har allerede taget hans ting. Der er ikke noget til mig nu. Okay, prøv an. Du kan få nogle af pengene, måske. Du skal ikke skyde en, der ligger sover, Dango. Stop, Dango, jeg kører uden dig. Nej, vent. Politiet er efter mig. Jeg skal have nogen til at køre mig væk. Nej, Dango. Det var meningen, jeg skulle have fat på Avenger. Okay. Det kan ikke, så skal vi altså have fat i den der Avenger der. Vel, stop med at smide bare mig ud. Mens du henter den, så prøver jeg bare din bil. Jeg skal jo bruge bilen til at hente ved. Du kan ikke. Nå, ja, okay. Jeg kommer. Den er faktisk ret holdbar. Ja. Vil du køre op til Avengeren så, eller hvad? Det vil jeg meget gerne. Okay, jamen godt. Så kør. Let's go. Ved du, hvor den er? Ja. Okay, godt. Okay, så må vi se, hvad Dango han kan i den nye bil her. Okay, du vælger at tage den derinde. Ja, det er fint. Lad os se, hvad den kan. Okay, ja. Der røg... Vi skal vise motoren frem, jo, for det er en stor, flot motor, ikke? Men prøv at se der. Der er også noget med to store, flotte motorer, og...
Og så åbenbart er det prøver Dengo at komme op på selve vandet der. Dengo, vi skal ind. Pas lige lidt på. Jeg skal bare lige prøve at se, om jeg kan komme op på din Avenger. Du var vitterlig ved at ramme mig der. Alright, så er vi tilbage her. LSA Operations. Los Angeles. Og vi har en klar, der hedder Surgical Strike Dengo. Vi skal track down og ødelægge Key Merriweather Field Base. Vi får 63.500 for det. Eller, jeg gør. Og jeg får sikkert sådan der 2.000. Ja. Er du klar med bilen derude? Ja, men godt. Vi skal jo flyve derhen, skal vi? Der står, jeg skulle gå ud af Avengeren. Hvor er min Dengo-taxa? Hvad laver du med det bat der? Er du klar? Nå, nej, jeg kører ikke noget. Okay, Dengo, jeg tror, det betyder, jeg kører. Okay, fint nok. Fint. Okay, men det er fordi, vi skal kun køre 2,7 km, så det kan ikke gå galt. Okay, vi skal hen til den gule prik, som altid. Ej, Dengo, det er min bil, så kan du gå. Folk tror, det er mig, der har kører i den, eller sådan noget. Og så når du kører galt, når du kører ind i folk. Men til gengæld, så får du også æren, når jeg kører godt. Men det gør du jo ikke. Kan prøv du se det her. Det kunne have været... Oh, okay, det er faktisk... Okay, boom. Hvis du har landet på hjulene og ikke på taget, så er det faktisk ret fedt. Ja. Der foregår noget hernede. Dengo, du skal ikke bare mose ind, mand! Jamen, det er fint. Der er styr på det, så kan vi bare ud her. Vi skal finde en smugler. Ja, vi skal lige kigge ind i telefonen, for vi har fået et billede, ikke? Det er en dame, Dengo. Der er en dame ved en hæveautomat. En brunette. Yes, en brunette. Men er det hende, vi leder efter? Det må det jo være. Er det hende dernede? Nej. Hvad er det med hende derovre, der går og snakker i telefonen? Ja, det er hende der, ja. Tror du, det er hende? Det er hende, det kan jeg se. Ja, det er det. Okay, vi skal hacke hende. Okay, men så skal vi ikke få tæt på, Dengo. Okay, vil du hacke? Ja, ja. Jeg hacker. Vi hacker i gang. Vi skal være inden for en vis radius. Sikke dejligt vejr, det er i dag. Dengo, kom og hold i hånd med mig, så lader vi bare som om, vi er kærester, der går ned på stranden. Ja, sådan der. Det er hyggeligt. Ej, lige nu, okay, jeg hacker. Jeg er 2%, 5%. Den er gang. Jeg er i gang. Jamen, giv mig lige sådan en klap i røven, sådan, så hun tror på det. Ikke så hårdt. Det er sådan noget, en kæreste vil sige, så det var perfekt. Hun snakker godt nok meget i telefon, hva'? Jeg tror, hun snakker med. Der er en ubåd! Har du altid parkeret en ubåd dernede? Er der en uber? Nej, en ubåd. Men måske en uber-ubåd. Okay, vi har fundet basen, Dengo. Vi har fundet basen. Hvor er basen? Lad os kigge ind på GPS'en. Ej, jeg håber på, at den var ude i vandet, så vi kunne have taget ubåden dernede. Skal vi ikke tage sejlbåden? Kan vi tage sejlbåden? Selvfølgelig kan vi det. Jeg er ombord nu. Jeg er klar til at sejle. Skal du med? Jeg prøver ligesom. Sådan. Okay, vi sejler så langt tæt på, som vi overhovedet kan. Så er der rigtig vind i sejlene. Prøv at se, hvor meget fart vi er på. Wow. Holy moly. Der står, at vi kan stjæle et mystisk artefakt. Hvorhenne? Fra Merriweather. Så får vi en bonus. Nå. Det her er faktisk en hurtig sejlbåd. Men hvis vi skal hele vejen rundt, ikke, så kommer det til at tage 20 minutter. Okay. Så tager vi op på land, Dengo. Op på landingen. Sådan der. Og så... Ej, så tager det altså længere tid. Så kunne det være bedre, hvis... Altså, så er vi nødt til at droppe sejlbåden, jo. Vi kan ikke sejle på land. Nej, du siger noget. Og så, Dengo, er du klar? Kom ombord. Kom og hente mig. Kom ind. Fed bil! Ja. Nå. Altså... Okay. Det er så den her bil. Ja, der er kun plads til to, så ham der, han kan ikke komme med. Så stikker vi ellers afs. Men skyd du lige dem der i den fede bil? Måske. Skal bare sige, nu... Jeg kommer ikke til at køre galt. Øj, hvorfor går ham der midt ud på vejen? Det ved jeg ikke. Perfekt skåret hjørne her, mand. Den kører som en drøm. Hvorfor drager hun over i vores vejbane, mand? Okay, vi skal 2,2 km væk. Ind til Merriweather. Vi skal se, om vi ikke kan finde det der mystiske artefakt der, så vi kan få bonusen. Få bonus money i Stengo. Ja, vi skal have alle deres artefakter, mand. Ved du, hvad jeg bedst kan lide ved artefakter? Fængslets værste vagter. Fardelen i artefakter. Fuck, mand. En god joke. Hvorfor er det, de kører om kap med os, mens vi kører? Hvordan er det for at køre? Hvad er det? Hvorfor de kører næsten lige så rundt som dig. Når jeg kører rundt, så er det jo ikke meningen, de skal gå og køre rundt også. Hvad laver I inde der? Stop med at køre i modsat... Jeg skal herover, jo. Op ad bjerget. Ja, der. Nej, det kan den godt. Det kan den godt. Du tog lige det største rør at køre over. Hvorfor skal der være rør lige her? Jeg bliver faktisk dybt rørt over det. God damn it. Bliver nødt til at køre under. Der er en åbning. Jeg ser den. Jeg tager den. Og flere rør. Nej, der er endnu flere rør. Det er godt nok rørende. Den har du lige brugt. Nej, det var en anden version af den. Okay, prøv at spørge mig, om det rører mig. Wow. Kig ned på minimappet, se. Der er mange lidt bad guys her, Dengo. Der skal vi altså lige være ops her. Der er også en helikopter. Vi skal have noget high ground. Vi skal 100% have noget high ground. Vi skal finde deres varer. Vi skal herop. Og så... nej, Dengo, de opdagede os. Der er Merriweather. Skyd dem! Hvorfor kører du ind i dem? Skyd dem, Dengo. De havde jo ikke opdaget os. Jo, han havde. Nu jeg kunne høre alarmen. Jeg kunne høre, de stod dernede og pev. De stod... Okay, så nu skal vi bare nakke dem alle sammen. Ja, vi skal nakke dem alle sammen. De ved ikke, hvor vi er herfra. 100p. Vi kan snipe dem heroppe fra.
Okay, der er nogle stykker der. Hvis nu vi skal finde det der artefakt, ikke? Og jeg ser et hoved der. Okay, det så du også. Jeg har allerede fået 3 kills. Jeg løber ned på et siloen hernede. Okay, jeg falder måske lidt. Okay, jeg har ikke noget armor. Det var lidt dumt. Jeg har glemt at køre armor. Det behøver vi ikke. Jeg kravler op her. Dæk mig. Dæk mig, dæk mig. Ja, jeg ser dig. Dækker du mig? Jeg ser dig. Der gemmer sig en der. Han er gone. What? Ham der er en kæmpe gun. Jeg er ved at rydde for alle the bad guys. What? Dengo, jeg tror, jeg har set artefaktet. Det er sådan noget grønt slim. Grønt slim? Det er noget grønt slim. Grønt hjemmelavet slim. Åh, oh, lækkert. Recover artefakt. Kom nu. Der, recover. Sådan. Vi tager den. The secret artefakt. Bonus complete. Okay, tager du den der? Ja. Yeah. Godt. Der er et eller andet herovre. Vi skal markere dem med flares. Jeg ved ikke, om vi skal tage en flaregun frem og markere dem. Altså, jeg har ikke nogen skud i min flaregun, så det kan jo ikke være det. Jamen, det virkede. Jo, okay. Det virker. Men hvorfor er der et spørgsmålstegn herovre? Er der endnu mere artefakter, eller hvad? Hvad er det? Er det gemt noget mere? Lad os se. Nej, nej, vi har fået den der operation bonus. Og vent lidt. Ja, men der er noget mere. Nå, det er det her. Det ligger lige her. Det er flares, der ligger her. Det er derfor, Dingo. Du kan få flares lige her. Okay. Ja. Må jeg få nogen? Ja, de ligger lige der. Du kan bare tage dem. Okay, den der hyletone er faktisk ved at være lidt irriterende. Skal vi se at komme af med den? Så forlader vi basen. Tager vi deres helikopter, eller hvad tager vi? Ja, god idé. Okay, hvordan kommer vi op til den egentlig? Hvis bare vi havde en helikopter, vi kunne bruge til at flyve der op. Til helikopteren? Ja. Du er genial, Dingo. Det er derfor, at du er Dingo. Du tænker ud af boksen nogle gange. Lige præcis. Du tænker så langt ud af boksen, at det simpelthen det er en cylinder. Ja, men jeg har en bedre idé, fordi vi kan ikke komme derop. Vi kan ikke komme derop, Dingo. Så hvis vi ikke kan komme til helikopteren, så kommer den ned til os. Nemlig. Så jeg hjælper herfra. Nej, jeg var lige ved at få den. Ja, ja, sådan der. Skyd en gang til, så jeg kan se til, når du skyder. Jeg skyder. Den kom ned, værsinger. Den kom ned. Det gjorde den. Bare i flere forskellige stykker, desværre. Yes. Dingo, der kommer en person. Ja, men han er god nok. Stik af. Vi stikker af. Det er Jennerboy. Okay, jeg tager en lastbil. Jeg løber. Og vent lidt. Giv lige mig et lift der. Det er en sindssyg lastbil, der. Øjeblik. Jeg skal lige sende en sms først. Jeg har lavet et airstrike, ja. I kan bare bombe stedet nu. Yes. Godt. Wow. Her kommer det. Jeg har callet ind et airstrike, Dingo. Vi fjerner alle beviserne, før vi har været der. Det, han gør i hvert fald. Sådan. Wow! Okay, oh godt, God. Vi nåede væk. Perfekt, mand. Direct hit. Okay, vi skal altså væk herfra. Jeg har ikke lyst til at være i nærheden af ham, der Jennerboy, fordi han har en gun på taget. Der er en cirkel rundt om den bil, vi kører i, eller også er det dig, der er en cirkel rundt om? Det er bad guys. Det var bad guys. Det er. Vi skal hijack noget, Dingo. Vi skal ned og hijack en heavy menacer. Hvor er den henne? Den er lige hernede. Lige ned til højre. Kan du se på minimanden? Den er blå. Den blå, ja. Ja, ja, ja. Det er fint. Så, jeg er klar til at skyde den. Skal vi nakke dem? Vi skal have den. Vi har den. Vi skal tage... Stop med at køre! Stop nu med at køre! Og kom ud! Vi skal komme i den! Jamen, det er fordi, han skyder på den. Han tror, han skal dræbe den jo, så jeg beskytter den med lastbil. Ja, okay. Kom op med dig. Kom op, så du kan skyde. Jeg kommer. Kom. Så stikker vi her. Let's go! Vi kører bare direkte hen. Fugleflug. Yes. Og det er jo lige hernede, mand. Okay, vi skal over nogle flere rør. Nej, det kører vi ikke. Verdens bedste rør. Det er... Du er ikke så god til rør. Sindssygt. Okay, ja. Okay, ja, det er godt. Det er meget godt, det er nogle gange, Ida. Vi nakker alt og alle. Ej, vi skal af med politiet først, mand. Dingo, lige foran os. Der er en fangetransport. Lad os lige hjælpe den. Ja. Stop. Skyd den. Nej. Okay, det var ikke mig, der eksploderede den. Det var ikke mig. Det var de der Meriwether-folk. Men det er så klassisk. Klassisk malware-folk. Okay, vi skal af med politiet her. Okay, politiet? Jeg har ikke en plan. Første gang, Dingo ikke har en plan. Politiet er fuldstændig ødelagt her. Hvorfor er det, at jeg kører op på en bro, hvor der en basic kun kan køre én vej? Det er faktisk en virkelig flot bro. Jeg kører aldrig på den her bro. Ja, men det er ikke så flot. Når folk stopper op midt på broen, og politiet er efter en. Det er sgu da meget sjovt. Den her bro har jeg nærmest aldrig kørt på, når jeg tænker over det. Jeg kan køre lige ind her, sorry. Okay, vi skal af med politiet, og tricket er... Og køre ned i vandet, ja. Ind under broen. Højre. Så til bare at ryge ned i vandet. Og sluk lyset på din bil. Okay, sådan der. Prøv at se. Lang lys. Jeg har så lyst til at skyde politihelikopteren. Jeg har så meget lyst til at skyde den. Ho-ho! Sådan, man. Vi er genial, Dingo. Genial plan. Og bare slippe af med politiet. Det er det. Man skal bare køre rundt, så lige pludselig får Dingo en plan. Ind under broen. Bum. Lige præcis. Det er derfor, vi kalder ham. Dingo tænker så meget ud af boksen, at han er en cylinder. Dingo. Det er et godt navn. Ja. Er vi der snart? Ja, Hersinger, hvornår er vi der snart? Hvis du ikke stopper med at spørge, om vi snart er der deroppe, så stopper jeg den der bil lige med sammen og smider dig ud af gunnen. Wow. Oh my god. Dingo, vi
stoppe med at græde lige med sammen. Så stopper jeg den der bil og smider dig ud af gunnen derop. Så er du ikke gammel nok til at skyde med en med minigun. Missionen er gennemført. Med bonus. Mange penge, jeg fik 45.000. Hvad fik du? 78.500. Det er da meget gode penge, du har fået der. Åh, tag den gun væk, den gode. Det er politiet lige der. Altså. Nej, det er lovligt i den her by. Man må godt have våben. Det var ikke os. Mike, endnu en mission fuldført. Den gode, det klarede vi da meget godt, det der egentlig. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. What? What? Han parerede min økse. What? Au. Og hallo? Nu skyder de i sted. Hallo? Ah. Hvad? Og så forsvinder han bare. Hvad er det for en syg politi? Men det sjove er, hvis du tager en lommelygt frem, ikke? Og så begynder at lyse på politiet, så politiet så bliver de sure. Kom hvad, man. Han troede med at tage sin pistol frem. Hvad så? Han kaldte mig arbejdsløs. Wow, hvad du, politimand? Ja, hallo, jeg lyser bare. Hvad laver de? De skyder bare en, bare fordi vi står og lyser lidt på dem. Det er jo sindssygt, mand. Det kan man sgu da ikke. Hvad er det for noget politibold, det her, altså? Ja, bare fordi vi lyser lidt på ham. Let's go. Wow. Hey, flip. Det er nogle flotte tricks, det her. Men kunne du godt tænke dig at se tricks? Og prøv at se her. Simsalabim, der dukker en video frem der. Den skal du klikke på. Hvis du ikke allerede har gjort det, så ses vi i den video. Tak fordi du så med den her gang. Husk at like og subscribe. Og så klik lige der. Vi ses. Okay, så der er sammen. Hej hej. Hej hej.